Det er sælsom verden. Det er sælsom verden. Der er en sælsom modsigelse i hans natur. Der er en sælsom modsigelse i hans natur. Jeg kan ikke tåle, når folk kommer med modsigelser. Jeg kan ikke tåle, når folk kommer med modsigelser. Han kan kritisere, men han kan ikke selv tåle kritik. Han kan kritisere, men han kan ikke selv tåle kritik. Hun rådede hende fra at kritisere ledelsen. Hun rådede hende fra at kritisere ledelsen. Han rådede ham til at købe en brugt bil. Han rådede ham til at købe en brugt bil. Vi kan ikke refundere brugte eller af kunden beskadigede varer. Vi kan ikke refundere brugte eller af kunden beskadigede varer. Vi vil refundere dine rejseudgifter. Vi vil refundere dine rejseudgifter. Denne udgift har opbrugt vores midler. Denne udgift har opbrugt vores midler. Jeg tog et beroligende middel. Jeg tog et beroligende middel.